Vi er nødt til at komme bredt eller godt langt ned i kroppen og nervesystemet med de dybe nerver, for at virkelig kunne mærke os selv og vores verden. Her er nogle mere aktive meditationer og hjælpemidler, som måske kan hjælpe os ned i kroppen, hvis vi bruger det balanceret, og vi ikke præsterer os væk fra os selv med metoder. Meditation med sauna som hjælp i fordybelsen. Hvil med dig selv i en vågen nærvær. Ha' eventuelt en løs notits på dit andedrag. Kropsspændinger og traumer steder i kroppen viser sig ofte tydeligere i sauna. Lad for eksempel dit naturlige åndedræt nænsomt vorte med det. Ja, og kald verden kan give den chokerende klarhed. Jeg elsker det her. Altså, det gør jeg vældig mye. Ja, over vinteren her. Så mye jeg kan få tid med. Næsten. Meditation som løb. Løb med løse kæber fra et sted af vorderen, hvor vi ikke kan komme ud hvor vi kan komme ud i hjørnerne af vores energikrop. Vågen og med nærvær i kroppen. Meditativ dans. Start stående, helt stille. Lad musikkens toner komme ind i kroppen. Lad spontane kropsimpulser opstå af sig selv. Følg de første bevægelser og se, hvor det tager dig. Bonding. Hvil i den dybe kropsstøtte, som måske kan smelte dybe spændinger i krop, væl og åbne op til kontakt. Ja. Endnu en hjælp til at komme ned i kroppen i meditationen. Jeg har faktisk endte testet det her selv, men jeg fik lyst til at tage den med endnu, fordi det er absolut noget, jeg gerne vil teste. Og mange beskriver, at det er ja, bra oplevelse, bra hjælp. Afskærmet fra sanseindtryk, flytende i 37 grader varm saltvand i helt mørk lydisoleret flytetank, hvilket giver en hjælp til lydmeditation. Mørke meditation. Timer eller dage i helt mørklagt rum kan føre til meget dybe meditationstilstand, men kan også bringe de dybe og svære kænsler og tanker op fra de dybere psyke. Det var omkring 4-5 døgn, jeg gjorde det i Canada, der mørklagde jeg hytten, og så var jeg bare i mørke. Det var noget af en oplevelse. Og det bragte efterfølgende, efter mørket meditationen var slut, der bragte vældig mange stærke kænsler op. Og jeg havde ikke gjort noget terapi altså på det tidspunkt. Jeg havde bare lært at meditere og sådan lidt, og havde nogle teknikker. Så det bragte virkelig stærkere op. Men det gav mig også nogle stunder af ekstrem oplevelse, altså dybe, dybe meditative oplevelser. Så det var, ja, en blanding. Men ja, man kan jo også teste sig lidt frem, ved ikke hvad, gå så, tage så mygge tid i mørke. Men jeg kan godt lide at sætte ud og meditere på kvælderne og mørke. Find sjælens næring i hverdagen. Det er der, vi lever vores liv. Meditation i naturen, hvor vi ikke mærker, hvor kroppen slutter og omgivelserne begynder. Ja. Jeg tog det her med også. Jeg er lige i det nu. Jeg er på fjerde faste døgn lige nu. Og
Jeg gør det nogle gange. Det er noget tid siden, jeg har gjort det sidst. Men... Og jeg forsøger at have min opmærksomhed med i det, med her med at faste, specielt når jeg gør det i flere dage, at have omsorgsfyldheden med i forhold til mig selv, så jeg endte går ind i noget præsterende overlevelse med, at jeg skal. Så. Men, jeg kender mig kærlighedsfuldt for mig selv. Og det her med giftfrie organer og energi fra en fedtforbrænding kan være en hjælp mod vågen og rofuld meditation. Det oplever jeg i hvert fald. At det, når jeg kommer ud i de her mere kulhydrataktive cykler, så fordi der er jo en drukning på det hold, så oplever jeg ikke den samme ro i kroppen i hvert fald. Så det kan være værdifuldt. Og så det her intermittent fasting, det er mere periodisk døgnfaste, hvor man har en vindue på 6 eller 8 timer, der man æder, og resten af tiden æder man ikke. Og mange gør det, mange som gør det, de gør det jo med henblik også på fedtforbrænding, forbrændende mord. Men det er en hel, jeg vil ikke gå for mye ind i det, men der findes en læge her på YouTube, som jeg tykker er bra at lytte til. Han virker bra. Og så også, jeg skriver her, faste blotter ofte de tomme eksistentielle huller i os, som kan være forbundet med indgroet smerte og angst, som vi ellers fylder med mord. Og det oplever jeg også, altså det har jeg også kunne opleve her i de her dage, at der er det her eksistentielle hul. Jeg mærker det. Jeg mærker det tydeligere, men det er også på et eller andet sted, jeg oplever det som lidt at hitte et hem, eller hitte hem i det, og blive venner med det, fordi der er bare et eller andet helt essentielt i at møde mig selv der. Så, men ja, samtidig er jeg også medviden om, at jeg skal ikke forsøge at få det til at hænde. Og inden det hænde snabt, specielt. Altså på det. Ja. Men så, ja, jeg føler, jeg har en bra rejse med det just nu. Jeg planerer at børge det i morgen ved lunchtid, tror jeg. Tror jeg, det vil være dags. Børge langsomt igen. Ja, jeg tog også yoga med. Yoga-stillinger. Jeg skrev yoga-stillinger, men ikke bare yoga. For yoga, jeg synes, det kan være så bredt og så myk. Yoga betyder jo egentlig enhed. Kan være en vægge til afspænding i kroppen og sind og hvilen i varen. Ja, uden den der afspænding i kroppen, der er det ligesom om, at ja, der er et eller andet dyb vorendet, som ikke kan handle der. Nej, der er noget i kroppen, som kramper. Så ja, vi er ved at være nær inden. Jeg tror også, jo, vi er gået lidt over. Jeg har, tror jeg, 2 slides tilbage. Måske værdifulde tips for meditation og fordybelsesrejsen. Vi ofte mediterer på samme sted, som vi lever vores liv, hvis ikke vi bliver medvidende om vores ubevidste indprint. Måske en meditation med præstation, kamp, pres, perfektionisme, selvskortende indre selvhård, kollaps, opgivenhed, eller hvad vores umedvidende overlevelseshantering har rødder i, som spæd, barn, ung eller voksen. Vi kan risikere at leve nogen anden civilie i hele liv, uden at være medvidende om det. Tidligere
Tidlige negative overføringer gennem symbioser med nære omsorgspersoner bliver ofte et med vores virkelighed. Det er det samme nervesystem og psyke, vi mediterer med, som det, vi lever vores liv med. Den type af anstrengelse, som meditation ofte kræver, er at være vedholdende med at tage kontakt med sig selv dagligt og sætte igennem det, som er svårt. Meditation og fordybelse er kun et spørgsmål, et fråga om at benytte sig af vores medfødte nervesystem og den direkte åbning ind i vores dybere eksistens. Ah, der er den der også. Kom ikke gå så dybt mygge ind i det her. Det er sådan lidt videnskab kontra meditativ fordybelse. Ja, men det er veldig interessant, tror jeg. I hvert fald, der er nogle paralleller mellem det tredimensionelle rum, den våbne tilstand, tidsperspektivet, som er en kognitiv konstruktion, relateret med drømme, planer, tanke og visualisering i tidsdimensionen. Og det, som man i kvantefysikken kender som sort masse, hvor tid og rum kollapser i de matematiske modeller og partikelaccelerator, forbinder de med dyb søvn, ingen tanke, ingen drømmeaktivitet, hvor tid og rum er opløst. Ja, så det er noget, man kan gå dybere ind. Der er en video på YouTube mellem Donald Hoffman, ham her forskeren, og Robert Spiro, som snakker lidt frem og tilbage om det her. Så, men ja, på et sted kan man sige det lidt mere, måske teknisk, hvordan verden. Ja. Men også bevidsthed. Relativt. Ja. Her er et billede på det, som forsøgte at gøre en visuel billede på det. At man ligesom står i og bare er og i det i den eksistens vi er i, der er det de her elementære partikler, som jo et eller andet sted kommer ud af det her, hvad vi nu skal kalde det, bevidsthedssubstans, som vibrerer og skorper. Elementare partikler bygger op nervesystem, væv, molekyler, strukturer osv. og skaber vores hjerne. Og det var fascinerende virkelighed, vi er i. Jeg har lidt billeder fra min rejse, bare ligesom, hvor jeg kunne hitte. Da jeg skrev en digtsamling i Naturens Ro, da jeg var i Canada. Og med et billede fra Oneness i Indien og fra Osirisk i Danmark. Og meditations pavillon, som jeg har set ganske mye i, som jeg også selv har været central i at bygge. Og så lidt, det er ikke mig, der sidder der under åben himmel, men det er noget, jeg virkelig tykker om at bare sætte nogle gange og bare sætte tit. Den sidste side her, forsøgte at give en eller anden form for ja, lidt digtagtig igen rundt med sig hun. Bare sid, bare var. Hvil i bevidsthedens vågenhed. Hvil i det, vi dybest set er. Vores primære referencepunkt. Igen og igen. Bare det. Og lad os over tid synge ind, hvor tid og rum, hvor vi er dybt i alt. Bevidstheden, vi er, kan også fordybes i samvær med andedrættet. Steder i kroppen. Et mantra, en tankestrøm, følelsesansninger, aktive meditationer og det menneskelige liv, vi lever. Fordybelsen er enkel. Udfordringen er ofte at være vedholdende og holde det enkelt. Ja,
Det var den sidste slide. Og min plan er jo, at nu har jeg jo set det her, det tager lidt over 2 timer, men min plan er, at jeg gerne vil have ind, i hvert fald når jeg skal gøre eventuelt foredrag fysisk, at ville gøre en lidt guided meditation på slutet.